Hej og velkommen til dagens camp. Dagens næste camp kommer her. Camp Vind i sejlene. Velkommen. Vi er Camp Vind i sejlene. Vi er et dagcamp med 9 års erfaring, og vi elsker, når der er vind i sejlene. Ja, lad os høre, hvad nogle af vores deltagere har at sige. Campagnfløjte, hvorfor er I stedet til? Jamen altså, jeg synes, de virker som nogle ordentlige mennesker, de kommer med god energi. Det er enig. Jeg synes virkelig også, at jeg sådan kan se mig selv i deres game. Det var så første runde. Lad os høre, hvad jeres tidligere nabocamps har at sige om. Vi har bare så mange gode minder med dem. Vi blev faktisk så gode venner, at vi stadig ses med dem. Og der var endda en, som blev kærester med en super sød. Det er meget godt. Men lad os høre, hvad jeres nabocamps ellers har at sige om. De er ret gode til at feste, men de er ikke så gode til at rydde op. Ja, det er bare for sjovt. De kan sagtens finde noget at rydde op. Men hvis jeg skulle beskrive dem i en sætning, så ville det være make memories, not waste. Følg med i uge 26 for at se, om nabokærligheden igen står bister i Clean Out Loud.